Girl, I know it. I would like it. Baby, you know it. Hvad så, sådan? Velkommen tilbage. Jeg håber, at I som altid har det pisse fedt. I dag der kommer I til at se en meget kort video. Det bliver nemlig, hvordan jeg styler mit korte hår. Det har været en rimelig efterspurgt video, så min rutine har faktisk ændret sig så forfærdeligt meget fra da jeg havde langt hår. Jeg bruger stadig bare sådan en fyndtør med en diffuser og noget spray og nogle produkter og noget så. Det bliver en kort video, men der har været sindssygt mange af jer, der har spurgt efter det. Jeg har egentlig også vist, hvordan jeg i videoen krøller mit hår. Normalt krøller jeg det ikke sådan der hver dag. Men hvis jeg lige vil have det der ekstra, så krøller jeg det, så ja, det har jeg i hvert fald vist jer. Så ja, jeg vil i hvert fald ikke sige mere. Hvis der er nogen af jer, der er interesseret, hvor jeg bliver klippet, så bliver jeg klippet en skønbrit. Jeg har etager i mit hår, det er ikke farvet, det er min egen hårfarve. Og så har jeg fået klippet det skråt, så det er faktisk kortere i nakken og går sådan skråt nedad. Så ja, det tror jeg var det for den her video, og indtil vi ses næste gang, så får selvfølgelig af for det. Hej! Difficult to sleep at night, there's no one there by your side.